Hej og rigtig hjertelig velkommen til min podcast, som jeg bare kalder Jaffelaf efter mig selv. Når jeg ikke bliver kaldt Jaffelaf, som er et kælenavn fundet på af min mand for mange år siden, så hedder jeg Maja. Og jeg bor her sammen med førnævnte mand i Viborg og vores tre børn. I dag er vi midt i min sommerferie, og det er en forholdsvis varm dag. Jeg filmer her indenfor. Så håber jeg ikke, der er for mange forstyrrelser, men altså alting står åbent, så måske kan I høre noget piperi. Så er det vores skovspurv, der har vi fjerde kulunger, tror jeg det er. Og så kan I måske høre noget motorlarm, og det er vores nabo, der klipper hæk. Men det er altså ikke rigtigt til, når man bor midt i et travlt villakvarter og finde helt stilhed her om sommeren. Så jeg håber, det går, at I kan høre, hvad jeg siger, og det ikke forstyrrer for meget. Det her, det er jo en podcast om mit strikkeliv, jeg synes egentlig bare, at vi skal kaste os ud i det. I dag har jeg valgt at tage min Ankers, hvad hedder den, sommertige, eller hedder den bare Ankers tige? Det kan jeg faktisk ikke huske. I kender den. Det er jo en petit knit sag. Det er den med den, hun har lavet en ny. Den hedder vist, er det den, der hedder tige, og så hedder den her sommerbluse. Nå, never mind. Ankers, og det er den med den strikkefasthed, der hedder 20, som er strikket i Sandnes Line i originalversionen, og jeg har så valgt at strikke min i dropspil. Den er strikket sidste år i den her petroleums farve, som jeg synes er virkelig flot. Og det er, ja, der er ikke så meget at sige om den, I kender den jo, men det er en rigtig fin model, og den sidder godt. Den har ikke vendepind i nakken eller noget, men jeg synes stadigvæk, at den sidder rigtig fint, så den er jeg rigtig glad for. Og jeg synes, de her bluser strikket i dropspil er rigtig nemme at have med at gøre, for jeg vasker dem bare på almindelig 40-graders vask sammen med mit andet vask, så det er ikke noget, der skal ligge og vente på, at der er, ligesom med mit uldvask, at der er lidt klar. Den her, den kan bare blive vasket sammen med det andet dagligdags tøj, så det synes jeg er rigtig nemt. Så den er jeg rigtig glad for, og den passer egentlig meget godt til vejret som i dag. Den er måske lige en tand for varm, men i formiddags, hvor det var mere rusket, der var den i hvert fald optimal. Ja. Jeg sidder lige og kigger mig omkring og tænker, at vi holder det lidt i temaer, som vi har gjort de sidste gange, sådan at jeg ligesom har strømper for sig, ekostrik for sig og babystrik for sig. Den her gang, der har jeg ligesom sidst desværre nået at få jer en hel masse væk, inden jeg kan få det vist til jer. Men I har set det hele som igangværende, så nu må I lige være over med mig, at I ikke kan se det vist op som færdigt, men jeg skal nok prøve at lægge billeder ind efterhånden, som jeg snakker om det. Men jeg synes, vi skal snakke om strømperne først. Og den her gang har jeg ikke fået strømperne væk. Det her, det er mit eget bidrag i min sokkesamstrik danske strømper med Jaffelaf. Jeg har jo fået rigtig mange af de andre par væk, jeg har lavet i årets løb. Men dem her fra juli, dem vil jeg rigtig gerne selv beholde. Det skyldes nok mest af alt, at jeg er helt vild med garnet og farven på det. Jeg putter dem ikke lige på en sokkeblokker, fordi det er sådan et mønster, der sidder ned foran foden, så man kan jo kun se halvdelen af det, hvis jeg putter det på sokkeblokkeren. Så I får lov at se det på håndblokkeren, som sådan en anden strømpekanin her. I har jo sikkert set dem på Instagram. Der er jo mange, der strikker med. Men det er de her, som hedder Smell the Roses, og som er designet af Anne-Sophie Simonsen, også kaldet Fie, som har en podcast, der hedder Little Yellow Knit House. Og de har sådan et snoningsmønster. Nej, det er ikke et snoningsmønster. Det er et hulmønster, der kommer til at ligne en lille snoning af siderne. Og så er der et klassisk hulmønster i midten. De er i opskriften strikket nedfra op. Og der er en eller anden speciel tog, men det ved jeg ikke så meget om, for det har jeg ikke gjort. Jeg har nemlig vendt dem og strikket dem op fra ned, som jeg også snakkede om, jeg ville gøre sidst. Det voldte mig en del hovedbrud. For jeg troede egentlig bare, at jeg kunne vende diagrammet om, jeg tog papiret og vendte det om og læste det oppefra. Det kunne man ikke. Det kunne man på dem her ude siden, det gjorde ingen forskel, men den her, den kom til at se mærkeligt ud. Der var et eller andet galt, og jeg kunne simpelthen ikke regne ud, hvad det var først. Så var det, jeg fandt ud af, at det er fordi, at der er jo nogle omslag, nogle huller, og så er nogle to ret sammen og SSK på den anden side. Og når omslagene kom efter indtagningerne, så rykkede indtagningerne sig jo, og så kom de ikke til at ligge over hinanden, og så får man ikke den her linje. Fordi når du strikker dem nedfra, så kommer omslagene først. Så derfor så har tegnet jeg diagrammet om, og lagde omslagene ud på den anden side af indtagningerne, og så ligner det
så ligner det så nogenlunde det originale mønster. Det er faktisk ikke helt man til, men det er stadigvæk rigtig pænt, og jeg tror, man skal være noget af en diagramnørd for at opdage, at mine ikke er man til. Så de kom til at se sådan ud. Jeg valgte at lave en shadow wrap heel. Den er jeg simpelthen blevet helt vild med. I opskriften er det en venstre eksel, og den er også fin nok. Jeg kan bare ikke lide det der med, at man skal have to omgange i midten, for den bliver pæn. Man kan vel egentlig måske godt fortsætte direkte efter, men så tror jeg bare, det kommer til at blive meget grimt, når du laver vendinger på vendemasker. Så derfor foretrækker jeg den her shadow wrap heel, hvor du laver sådan nogle twin stitches, som du laver om til trillinge stitches, når du strikker den anden vej igen. Jeg har fulgt en video af Earth Tones Girl, en tutorial, hun har lagt, den ligger helt gratis og tilgængelig på YouTube, og den synes jeg er rigtig god, og den, hun viser det i sådan et fint tempo, som man kan nå at være med. Den kan jeg kun anbefale. Den hele, den er jeg glad for. Så har jeg selvfølgelig bare lavet min sædvanlige tå. Det gør jeg jo, det er jo så ikke den opskriften, men det er jo klart, når jeg har strikket op fra. Og det her garn, som jeg jo altså er helt vild med, jeg kan måske lige se her om bagpå, hvor smukt det er. Det er fra Oddworld. Hende, som havde designet de strømper, vi strikkede i marts, Subtle Socks. Og så skal jeg huske at sige, det er reklame, for jeg har fået det her garn af hende. Og jeg mener, farven hedder noget med Sea Mist. Nu har jeg selvfølgelig smidt banderolen ud, men det var i hvert fald noget med mist at sige, så vidt jeg husker. Så her er et par dejlige strømper til mig selv for en gangs skyld. Dem tror jeg, bliver rigtig glad for, når det bliver koldt nok til strømper igen. Så er der sket det helt utrolige, at jeg har været ved at nedbringe mit antal af igangværende projekter. Det tror jeg også, jeg talte om sidst, så vidt jeg husker. Og jeg har simpelthen ikke flere strømper på pinden. Jeg havde startet op på et par, der hedder Tui Buhayo. Pardon my finish. Det er i hvert fald par nummer 16 fra 52 Weeks of Socks. I noget rigtig skønt garn, som jeg har fået af Frydefuld. Jeanette fra Frydefuld, som hedder Daisy, tror jeg. Men jeg kom ikke videre med dem, og det var ikke et svært mønster, men det var simpelthen garnet, der var forkert til det mønster. Jeg troede virkelig, det var det perfekte match. Men da jeg kom i gang, så kunne man slet ikke se det der hulmønster. Det kom slet ikke ordentligt til sin ret. Og det synes jeg var så ærgerligt, for jeg ville så gerne have dem i lige det garn. Så det har gjort lige, at de har travlet dem op, og jeg er ikke lige startet på mønstret i noget andet garn, fordi jeg blev lige så skuffet over, at det ikke lykkedes. For jeg synes virkelig, at jeg havde fundet det helt geniale match der, så var det træt af, at det viste sig ikke at være sandt. Ja. Så de travlede op, og så har jeg ikke slået op til nye strømper. Men jeg har dog fundet noget garn frem til de næste par strømper, jeg skal strikke. Jeg har også haft det med på et par bilture, hvis nu jeg skulle blive træt af det, jeg i øvrigt havde udvalgt som min bilstrik. Det er sådan, at vi her i ferien har kørt og skal køre en frygtelig masse. Jeg kan hilse at sige, at når man bor i Viborg, så er der bare langt til alt, hvor der sker noget i vores familie og i det her land. Jeg har simpelthen ikke tal på, hvor mange timer vi allerede har kørt, og hvor mange vi mangler at køre. I går kørte vi 2,5. Kører vi 7 timer. Det er alt så meget. Og vi skal køre mere. Men så derfor så har jeg tit 2 strikketøj med til de her køreture, hvis noget jeg skulle blive træt af det udvalgte. Og der har det her garn været med til strømper et par gange, men jeg har ikke fået slået op endnu. Men det kommer. Det er simpelthen bare et par helt, det bliver et par helt glat strikket, altså et par vanilla socks i det her selvstribende garn, som jeg har købt på et tidspunkt, hvor jeg manglede et eller andet specifikt garn. Jeg havde sådan en nederdel til min datter, og der manglede jeg noget fra hjertegarn i en specifik farve, som var udgået de fleste steder. Jeg fandt en eller anden garnbutik, jeg aldrig havde hørt om, men som solgte det her hjertegarn. Og de havde så også alt det her fra Regia, alt det her selvstribende, og de havde det i nogle andre kvaliteter og farver, end det var ikke det her Arne og Carlos garn, man tit ser. Det der er ikke noget galt med. Det er bare tit i nogle farvekombinationer, som jeg ikke er så vild med. Men der var det her, som er sådan noget, der striber i. Den her, den er så lidt tykkere striber, men jeg har også købt noget, der hedder mini stripes, som striber i. I helt tynde striber, hvor det kun er én omgang per stribe. Det her det er lidt mere. Men jeg er helt vild med farverne. Så dem skal jeg have strikket et par af, og der bliver så med kontrastfarvet hel og tå og rib. Og det bliver så i den her, som også er fra Regia. Det er det samme garn, bare ens farve, der er købt samme sted. Jeg synes, de passer rigtig fint sammen. Og så kan der stadigvæk blive et par strømper. Det er jo et 100 grams nøgle, det her. Så der er stadigvæk til et par strømper, selvom jeg bruger til kontrast. Så de skal på pindene, som det næste par strømper, når jeg får lyst til strømper igen. Så
For at afslutte strømpesnakken, så vil jeg lige vise noget garn, jeg har købt. Det havde jeg faktisk købt sidst, jeg podcastede. Glemte bare at vise det. Vælte min drikkevarer. Det ville være dumt, når man sidder med en masse garn og strik. Nu er vi ude i knitre-kategorien. Det er simpelthen sokkegarn fra Hjelholts udspænderi. Jeg har købt det over sommerfuglen. Muligvis med rabat. Det kan jeg altså ikke huske. Det var i hvert fald for at få gratis fragt. Og det er altså 100% uld fra Hjelholt. Og de skriver, det er stærkt. Det er jo sådan lidt tykkere strømpegarn. Der var også sådan en opskrift med. Men altså, jeg tænker bare at strikke et par rib-raksokker. Altså lidt ligesom ja, Sunday Socks kender I. Men det er jo bare rib-sokker. Og jeg tænker, sådan et par vil jeg rigtig gerne prøve at lave i det her garn. Og se, hvordan det holder. Det glæder mig til. Det bliver ikke lige nu. Det bliver et efterårsprojekt. Men lidt fedt, hvis det er noget, der kan bruges, fordi det er jo ikke behandlet på nogen måde, det her. Det er super også behandlet, og der er ikke nylon i, så det får så heller ikke rigtig lige i en masse farver, men sådan er det. Man kan ikke få det hele. Så det er fra Hjelholt. Det vidste jeg ikke fandtes. Det var det, der var om strømper. Så kan vi lige hurtigt runde lidt snak om ting til babyer. Jeg viste sidst, jeg var startet. Det mener jeg. Jeg viste i hvert fald. Jo, det tror jeg. På en cardigan, der hedder Wimpy Cardigan af Lene Holm Samsø. Og den er blevet færdig og foræret til den barnedåb, vi var til lørdags på Sjælland. Så igen, 3,5 times køretur frem og tilbage med en datter, der kastet op både på udvejen og hjemvejen. Så det var skønt. Som i not, men altså, pigen var syg. Sådan er det jo. Det vidste vi ikke, da vi kørte hjemmefra, så... Så det blev en lang tur på den måde. Men det ændrer jo ikke ved, at dåsbarnet skulle have nogle gaver, lille kusine Liv. Og hun fik den her vimpelcardigan af Lene Holm Samsø. Jeg kan lægge et billede ind af den her. Og det er jo den, jeg har strikket i noget grønt sundag, hvor jeg havde fået en god portion af Syd Laura, der havde sendt en hel kasse med rester til mig, og hvor jeg manglede lidt til at gøre den til en cardigan, hvor jeg så fik en ekstra ret fra ekstra rest fra Malene fra Asjern i helt samme farve. Det var simpelthen så sødt af hende, så derfor kunne jeg lave den fine cardigan. Og de lyserøde rester er forskelligt. Anina og Tjautrunde og ja, den slags jeg tror også, der var noget Aveta Superwash behandlede garner til vimplerne. Så den blev færdig og afleveret til barndåben sammen med den slange, jeg viste, jeg havde slået op til sidst, som jeg var strikket i bomuldsgarn fra Tante Grøn. Og jeg kan lige lægge et billede ind af slangen her. Og den har fået lidt skæve øjne. Jeg gad helt ærligt ikke lave det om. Jeg hader at brodere på strik, og jeg var rigtig træt af den slange. Den blev 2 meter lang, og jeg strikkede hver stykke 50 cm. Så vidste jeg jo også, så var det nemt at regne ud, hvornår man skulle skifte farve. Men den blev rigtig sød, og moren blev rigtig, rigtig glad for den, og storebroren, han blev meget misundelig. Så jeg har fået at vide, at han ønsker sig sådan en til jul. Så det må vi jo lige se, om jeg gider at lave en til. Der er heldigvis lang tid til jul, så for fætter Jakobs skyld, så kan det godt være, at jeg kan tage mig sammen. Den bliver så ikke helt med så brede striber, for jeg har ikke mere af det der garn, jeg blev lavet den i bomuldsgarn, jeg har, så den bliver med. Den er jo perfekt til rester, sådan en slange, så den bliver med tyndere striber i andre rester. Jeg har en hel masse andre rester. Så det skal nok blive fint. Så har jeg slået op til en ny babyting, og den har jeg altså ikke lige taget med. Jeg har snakket så meget om dem, så vidt jeg husker, at jeg vil slå op til dem. Det er dem, der hedder Lyng Tights af Trine P. Men jeg har kun lige, altså jeg har strikket 2 pinde. Så de tæller altså ikke lige helt som i gang med et projekt, der er værd at vise jer. Men det er de her søde, det er både som strømpebukser og som tights uden fødder med et ribmønster. Og dem har jeg lige slået op til, men dem kan I få se næste gang. Der kan det være noget længere, eller de er måske blevet færdige. De er til min mands kusines lille datter, som bor på Fanø. Vi var på Fanø i går. Det var en del af vores lange køretur. Og der, planen var egentlig, at hun skulle have haft dem der i går. Det
Jeg orkede ikke. Jeg var simpelthen så træt af at strikke ting, der skulle være færdige til bestemte tidspunkter og til gaver, så det fik jeg ikke gjort. Men jeg skal til Fanø igen til september, så kan hun få dem der. Jeg skal også til Fanø igen i morgen. Det er sådan, at vores datter er blevet afleveret derovre på ferie, fordi de har også en pige på hendes alder, som hun leger rigtig godt med. Så vi afleverede hende i går og skal hente hende i morgen, men jeg kan heller ikke nå at få dem færdige til i morgen, så i morgen kan lille søster heller ikke få dem. Men det kan være, hun kan få dem til september, ellers må jeg sende dem med posten. Jeg fik dog noget andet færdigt til lille søster. Jeg viste jer garnet sidst. Jeg havde fundet det, jeg havde rest af aften. Jeg viste jer nogle rester med en turkis og nogle forskellige rosa og en grøn til en bølgekardigan af Lene Holme Samsø. Det endte som en kortærmet, den hedder bølgegang. Ja, bølgegang. Og det blev til en kortærmet version, for jeg havde slet ikke nok af grundfarven. Og det var jo rester, det skulle strikkes i, så det var ikke noget garn, jeg ville ud og købe mere af. Det blev det også. Det havde været svært, for det bliver ikke forhandlet i Danmark, så jeg selv købte det i Berlin, så jeg skulle til at bestille hjem fra Tyskland for at strikke ærmer på en babycardigan. Det gad jeg altså ikke. Så den blev kortærmet, og den fik kontrastfarvet forkanter, ribkanter for neden for oven og på ærmen, det hele. Og så var der i hvert fald nok til det. Men jeg kan lige lægge et billede af den her, så kan I se den. Jeg synes, den endte med at blive ret sød. Jeg tog den grønne farve ud, som egentlig skulle have været med. Jeg var ikke helt tilfreds med den, og så fandt jeg en lidt mørkere blommefarve, som jeg brugte i stedet for, som den sidste kontrastfarve. Jeg synes faktisk, den blev meget sød, på trods af, at jeg løb tør for både det ene og det andet garn. Så endte det ret godt. Og en lille kort ærmet cardigan kan man også godt bruge, når man er et år ud over en lang ærmet body eller en tørt t-shirt. Så den fik lille aura. Og det var vist det, der var på babystriksområdet. Jeg tager lige en lille tår af min væske, hvad jeg har sagt, min drevar. Det er sådan noget jordbær hyldeblomstsaft, de laver på den gamle fabrik. Sådan noget økosaft, tror jeg, det hedder, med dansk vand i. Synes jeg er skønt her i varmen. Ja, babystrik. Så tænker jeg, at vi går over til Majastrik, også kaldet Ekostrik. Der er et enkelt færdigt projekt. Det var et impulsopslag. Min veninde Kari var ved at strikke den flotteste ranunculus i den smukkeste grå-blå petroleum. Det var simpelthen sådan en lækker farve. Og hun har flere gange spurgt, om vi skulle lave en samme strik på ranunculus, om ikke jeg også havde lyst til at strikke den. Og jeg har været sådan lidt tøvende, for jeg synes jo egentlig, den er flot, alle de udgaver, jeg har set på Instagram. Men når man kigger i opskriften, så er den simpelthen så grim, synes jeg. Den er strikket på i to utroligt tyndt garn på tykke pinden, at den virkelig hænger og slasker. Jeg synes lidt mønstret kommer til sin ret, og jeg synes pasformen er helt forfærdeligt. Og den er nok kønnes til slanke siv, det her meget oversize. Men sådan kom Kajs jo slet ikke til at se ud. Og jeg havde også godt set versionerne på Instagram, at de var noget mere fittet og noget mere kropsnære. Og også lidt mere fyldige i garnet, end se ud til opskriften. Så jeg lavede en strikkeprøve og gik i gang. For inden det, så var jeg på lidt garnjagt, fordi det var sådan, jeg tror det var en aften, Kari sendte billeder, og jeg var sådan helt desperat. Jeg måtte bare finde noget garn med det samme, som kunne bruges. Og jeg kunne slet ikke falde i søvn, fordi jeg lå og tænkte over, hvad man måske kunne sætte sammen. Så næste morgen stod jeg op og begyndte at rode og se, hvad jeg havde rester, hvor der eventuelt kunne være nok til en hel af den her. Jo, ranunculus, ja. Og det er en eller anden japansk designer, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder lige nu. Men jeg skal nok lige skrive, hvad hun hedder. Men jeg fandt noget Især Alpaca 2 i farven Sky, som er min absolute yndlingsfarve for Især. Den her Sky, den er så flot. Den er sådan lidt lilla, og der er lidt blå og lidt grå. Og den er egentlig ubestemmelig, men den er super flot. Den har strikket min Copenhagen cardigan i. Og jeg havde jeg 50 gram eller 75 gram til overs, og så har jeg fået noget fra Kari også, som har strikket en skøn, den der caramel sweater fra Petit Knit i den. Så, og den rest havde jeg fået af hende, så jeg havde de to rester, som gjorde, at jeg havde nok 130 gram i det hele eller sådan noget. Og så havde jeg det her grå gastrike, som jeg brugte til mit Terman shawl. Jeg viste jer det, som det der grønne sjal, der havde sådan en grå kant, hvor jeg havde lagt det dobbelt. Og det havde jeg en del af tilbage, og det løber jo over 600. Eller er det lige 600 meter per 100 gram? Jeg havde 100 gram plus resten af det, jeg havde brugt til sjalet, så der var rigeligt. Så de tråde satte jeg sammen. Den grå og den farve Sky fra Især.
og fik, synes jeg selv, en ret lækker melering. For lige at se, det er med at se, jeg synes simpelthen, det blev så flot med det grå og det rosa og alle de andre nuancer, der er i den her. Så jeg slog op og fik lynhurtigt strikket bærestykket, det er på pin 6, så det er noget, der rykker. Og så lå den til tid, og så fik jeg strikket krop og ærmer, og det endte så med en færdig ranunculus. Er ikke helt fuldt opskriften. Jeg tror nok, det er drejet rib i opskriften. Der har jeg valgt en almindelig rib. Det synes jeg lige var pæneste, den her. Og jeg strikkede ribben på bagefter, for jeg synes, det så ud som om, den havde en hvid halsudskæring. Det kan jeg ikke lide, og når man strikker ribben på til sidst, så kan man jo samle op med lidt tættere interval, så der har man mulighed for at regulere, hvis en halskant er for hvid. Så derfor gjorde jeg det på den måde. Så har jeg bare strikket langærmer på. Der har jeg ikke kigget i opskriften. Dem har jeg bare strikket lige ned. De var sådan rimelig smalle fra opskriften sådan heroppe foran, så jeg har ikke lavet nogen indtagende gebar lige ned. Det er ikke ballonærmer, men altså efter samme princip som ballonærmer. Og så har jeg taget lidt ind hernede til ribben. Og i opskriften er den også meget kort. Jeg tror kun, det er 10 cm, du strikker, altså i kroppen. 10 cm, du strikker, inden du strikker rib på. Der har jeg også bare strikket den længere til, jeg synes, den passer. Den er stadigvæk en kort udgave. Den er stadigvæk lidt cropped, den her. Og jeg er bedst ud over en kjole. Men jeg har også nogle kjoler, den vil være rigtig fin ud over. Så, ranunculus. For varmt til nu, men lige spontant hoppede der sådan en ind foran alle andre planer og idéer, og det gjorde ikke spor, især ikke, når det var noget, jeg bare havde liggende i skabet, og som kunne omsættes til en dejlig trøje. Det er jeg rigtig glad for. Ja, så var der faktisk heller ikke mere færdig strik, men så kan jeg vise, hvad jeg har gang i. Det er nemlig alt sammen ekostrik til mig selv. Sidst fortalte jeg, at jeg havde genoptaget min For the Love of Brioche cardigan. Den er Sarah Louise Bygfrå. Den havde ligget stille rigtig længe, og jeg havde genoptaget den og var kommet lidt længere. Nu er jeg kommet endnu længere, men stadigvæk ikke. Efter min smag ikke. Ikke nok. Det syner ikke er nok, men det her patent, det tager altså virkelig, virkelig lang tid. Men her i går fik jeg den delt i krop og ærmer. Og så har jeg i dag strikket så meget. Det er jo ikke meget, det går virkelig langsomt. Men det er også fint nok at have noget, der går langsomt en gang imellem, når man kan se, at det bliver rigtig skønt. Jeg glæder mig jo virkelig til at få den. Jeg tænker på, at den bliver rigtig dejlig til efteråret. Og jeg synes, farven er så lækker. Nu her skal jeg strikke 14 cm lige ned, så skal jeg lave noget lommehaløjt, altså nogle flotte lommer, og så skal den selvfølgelig være lidt længere bagefter, og så skal der ærmer på. Og den strikker jeg jo i New Zealand's lammeuld fra guld. Farven er cochenille. Jeg tror, den er farvet på grå, for at den bliver så mørk her. En blommefarve, som jeg har fået min søster i fødselsdagsgave for år tilbage. Den er så flot. Og så sætter jeg den sammen med en tynd alpaka fra Hjertegarn, der hedder Alpaka 400. Og det svarer til en især alpaka 1. Ja. Hvis I skulle have glemt, hvordan den ser ud, så har jeg opskriften lige her. For the Love of Brioche. Ja, jakke, den hedder ikke cardigan, sorry. Cardigan, det er den lange udgave, mener den korte. Den er simpelthen så flot, og den har så fine detaljer ved de her lommekanter. Det er ikke pjattende. Den glæder jeg mig virkelig til. Men det er ikke hele tiden, jeg kan holde ud. Jo, der er ikke hårdt at strikke, ikke på den måde, men min tålmodighed trives meget dårligt med noget, der går så langsomt. Så jeg kan simpelthen ikke klare at sidde og strikke flere dage på noget, og så at der slet ikke sker noget. Så derfor bliver jeg nødt til at veksle mellem den og andre projekter, hvor jeg så føler, at der sker noget på de andre. Sådan er jeg nødt til at nærme mig selv. Den bor i den her, som er efterfølgesvendmodellen, som jeg fik af Kari i 40 års fødselsdagsgave, og den er fra en systue i Odense, der hedder, der står herinde i, det der, hvor jeg sidder og roder, Karmark. Man har kunnet købe den ved Venit Vidu på et tidspunkt. Det er sådan noget Liberty på fuglestof og velur. Men den her er købt direkte ved Karmark. Den er jeg glad for. Yes, det var For the Love of Brioche. Så
kommer vi til en af de ting, som jeg veksler med for at please min utålmodighed. Og det er så en helt ny ting, jeg lige har slået op til her forleden dag, tror jeg, forårs. Og det kender I sikkert også. Det er den, der hedder... Nej, der er faktisk ikke noget billede her, så det er jo lige meget. Det er den, der hedder Snyklokke. Fra Sandnesgarden er sådan et hæfte med mange opskrifter i line og i sommergarn. I har sikkert set den. Snyklokke. Og den bliver surprise strikket i line, og derfor strikker jeg den surprise i dropspil. I den her grønne farve, som jeg købte tidligere på året. Jeg ville faktisk have haft fat på den farve sidste år, men der var den udsolgt i forskellige steder. Det er farve 10. Og der er sådan et hulmønster, ret simpelt hulmønster, som skulle ligne vintergækker. Der kommer 4 eller 5 rækker med det her hulmønster, og så er den eller. Og der udtagningerne ligger skjult her i mønstret. Fordi man laver sådan nogle indtagninger mellem hullerne, men det gør man ikke på den første linje i hver mønsterrapport. Der laver man kun omslag, altså huller, uden at lave de her indtager, så tager man ud på den måde. Det er meget smart, det kan jeg godt lide. Så får man i hvert fald nogle synlige udtagninger. Det er ligesom i en sommer eller der ligger udtagningerne også skjult i bladene. Det er så smart. Så den er lige kommet på pindene i, det må have været i forgårs, og den er min afveksling for patentstrikken. Og den bliver jo lige så skøn som de andre, jeg har i dropspil, så den glæder mig rigtig til. Den matcher i farven til sin projekttaske, som er den her søde koala fra Blue Rabbit House. The Blue Rabbit House, som er en dame fra Belgien. Hun er illustrator, så hun tegner selv de her. Så får hun dem trykt, og så syr hun dem så selv. Hun har fået så mange nye, og der er odder og alt muligt. Meget, meget nuttet. Så hvis man er sådan en, der nemt falder for den slags, så er det farligt at gå ind på hendes hjemmeside. Mine har jeg godt nok købt i Danmark. Jeg har købt dem med Frydefuld, som har solgt lidt af dem. Jeg ved ikke, om hun stadig har nogen tilbage. Men ja. Det sidste igangværende projekt, som jeg vil vise jer, det er en absolut ikke sommersag, men den kommer med på bilture, fordi der er jo klimaanlæg i bilen, og det bliver faktisk forholdsvis køligt, så der kan jeg sagtens holde ud og strikke på noget varmere. Og jeg er jo ved en Tree Light Sweater af Jennifer Steingas, så den har jeg strikket på de sidste par køreture, og faktisk noget forholdsvis langt. Jeg vil ikke sidde og strikke på den i varmen, i hvert fald ikke i solen på terrassen herhjemme, men i bilen passer den altså perfekt. Jeg nåede i går mellem Fanø og Als. Efter vi havde været på Fanø, kørte vi videre til Als. Jeg skulle ned og hjælpe min svigerfar med noget. Så der blev kroppen færdig. Så der er. Det blev strikket nedfra og op. Klassisk islandsk. Nu hævde jeg pinden op. Det var dumt. Men ja, sådan der. Jeg har lavet kroppen her, og der er vendepinde bagpå. Det er så herom. Nede, helt nede ved ribben er der vendepinde, og der kommer vist også nogen under mønstret, når man har sat ærmerne på. Så lige nu er det bare en ensfarvet grå let lopiklump, fordi den, som en rigtig islænder, bliver strikket i let lopi. Det er jo det der med, at jeg mangler en let lopitrøje, som er mere fittet, som jeg synes sidder til, som har en ordentlig pasform, hvor jeg synes, de to, jeg har, den ene Ridari, den er simpelthen bare for stor, og min anden Prisma, den har bare en dårlig pasform. Så nu satser vi på Twilight og ser, om ikke det er det, der skal til. Og farven hedder 57 eller 58. Farve 57, det er sådan en grå, mellemgrå ting. Den her farve. Ja, jeg mener det. Jeg mener, jeg har købt den billigt ved et jern, der de solgte ud af det garn, de havde fra Morsgarn. Eller så er den købt ved Jernleving. Jeg vil vise jer et billede af sweateren. Jeg har fået krøllet opskriften, så jeg håber, at I kan se den nonetheless. Den her originalen, den har ret riller forneden og på kroppen.
Og det synes jeg sådan set kan være meget pænt. Jeg synes bare ikke, det passer til en islandsk sweater. Det var ikke lige det. Jeg vil gerne have en mere klassisk udseende islandsk sweater. Derfor så har jeg byttet retrillerne ud med helt almindelig rib. Ingen gang en. Det er min favorit kanttype. Det er helt klassisk rib. Så kommer mønstret jo herop, og der kan I se, der er noget hvid og noget mørk og grå på originalen. Der er faktisk tre farver i mønstret, så vidt jeg husker. Og der har jeg en hvid let lobby, der var svær at få fat på. Den var godt nok udsolgt mange steder. Jeg har den her, der hedder Black Heather, mener jeg. Der er også en, der er helt kul sort. Det er ikke den. Det er den, som er hedret, altså sådan emaljeret, ikke farvet på godt græn. Og så har jeg købt en lidt en pang, for det ikke bliver helt grå i grå. Jeg er ikke så god til mønsterstrikket bluser, som er sådan helt grå. Jeg synes, originalen er rigtig flot med den lyse grå, og hvor den mørke grå går ind og giver lidt kontrast. Men fordi jeg har valgt, eller det var den farve, jeg kunne få, en mørkere grå til bunden, så synes jeg ikke, det fungerer med grå alene til mønster. Så derfor så bliver mønstret altså i dem her, når jeg når dertil. Efter vi var kommet til Als, så strikkede jeg ærme, da vi kørte hjem. Så jeg nåede også lige et stykke på det. På det første ærme. Så der mangler ikke så meget nu, så er det bare i gang med ærme nummer 2, og så kommer vi til det sjove med mønsterstrikket. Så måske kan jeg vise jer en færdig tweetop, når jeg filmer næste gang, hvilket bliver omkring den 1. august, kan jeg godt sige nu, fordi det er jo der, hvor jeg trækker en vinder i samme strik ud fra den her måned, og hvor jeg fortæller, hvad for et mønster vi skal strikke i næste måned. Og jeg har indtil videre ingen planer den 1. august, så jeg håber, det kan blive på dagen. Men ellers så må I bære over med mig, og jeg skal selvfølgelig nok skrive det hele på Instagram, som jeg plejer på dagen. Det var i gang, værende. Så er der kun lidt drømmestrik kombineret med nyindkøb tilbage. Det er sådan, at jeg jo drømmer om mere sommerstrik, når snyklokken den er færdig. Jeg har købt opskriften til og overvejer kraftigt at slå op til den sommerdalje, som Lene Holm og Samsø har lavet. Men jeg er faktisk blevet lidt i tvivl, om måske jeg synes, bladene bliver for store på den. Jeg kan godt være, at jeg går tilbage til min gamle plan om at lave den efter den almindelige dalje, hvor bladene er knap så store. Det har jeg ikke helt besluttet endnu. Den bliver sådan i jeansblå fra dropspil, når vi når dertil. Og jeg har også noget lyserød dropspil liggende til en anden sommersag, som jeg ikke helt har besluttet, hvad skal være endnu. Men jeg har snakket om på et tidspunkt, hvor jeg ikke havde fået det med for at vise jer. Jeg havde fået et gavekort til Jernfri fødselsdagsgave af Kari. Og der valgte jeg at købe tynd line, for det ville jeg egentlig rigtig gerne prøve. Når jeg nu synes, den tykke er lækker, så må jeg også kunne lide den tynde. Og jeg vil rigtig gerne strikke en siesta af Susie Havmann. Den kender I sikkert godt. Den er egentlig bare en Ravland t-shirt med noget, der er nogle striber i, men der er også noget struktur i. Og i opskriften er den vist strikket i det der japanske bomuld fra Især, og så tror jeg, det er bomulin. Det er i hvert fald to forskellige garntyper. Men jeg vil gerne strikke den i tynd line, i den her smukke, smukke støvede grønne som hovedfarven. Og så, fordi jeg har købt det på nettet, så var der en, der hed lys støvede grøn også, og den tænkte jeg, det kunne være flot som kontrastfarven til. Og det er så den, jeg ligger her ovenover. Og som I nok kan se, så er der ikke særlig stor kontrast mellem de to. Og jeg, da de kom hjem, så synes jeg godt nok, det var for lidt. Det er også derfor, jeg ikke har startet på den, for jeg bliver noget i tvivl om det kan svare sig at sidde og strikke striber, hvis man alligevel ikke kan se dem. Så derfor har den ligget og ventet, og ikke rigtig har vidst, hvad jeg skulle gøre. Jeg har faktisk overvejet at købe japansk bomuld i hvid, fordi det er jo nok egentlig det, jeg tænker, der kunne blive flottest til den grønne. Men så jeg lige forleden på Instagram en, der havde strikket den i originalgarnet, men i sådan to råhvide nuancer. Og det så godt nok godt ud. Der var ikke meget kontrast, men det var gismoflot. Så kom jeg lidt tilbage på sporet. Måske skulle jeg bare lave en strikkeprøve mellem de her to, og se, hvordan det ser ud. Men det med strikkeprøver, det er jo ikke, fungerer ikke så godt med min tålmodighed. Jeg kan bedst lige bare starte, og hvis det ikke fungerer, så piller jeg det op igen. Men jeg har også den her hvide, som er noget økologisk bomuld fra Langjerns, som også er ret lækker, og den kunne man jo også bruge til, så har vi i hvert fald kontrasten. Så det er lige på overvejelsestadiet inden for mere sommerstrik. Nu må vi se. Hvor bliver den grønne skala?
så er det jo sådan, at jeg sidste onsdag var i Vejle for at besøge min søster, og Kai, vores drikkeveninde, hun kom også. Og vi mødtes, og vi sad på café og drak kolde drikkevarer, og vi var ude at spise på en lækker italiensk restaurant i Vejle, og vi var i Garn i Skovhytten, og så var vi også ved stranden ude ved Ibæk. Hvis nogen kommer fra Vejle og ved, hvor det er. Og jeg havde, fordi jeg opdagede, at Skabagti og Bjølborg havde ophørsudsalg. Det synes jeg, de havde... Det havde jeg ikke lige opdaget, men ved et tilfælde, så opdagede jeg det. Og så gik jeg straks ind på hjemmesiden, og jeg kunne ikke se, at der var nogen rabatter. Så fandt jeg ud af, at man skulle skrive en kode ved checkout, og den kode er ophør. Så har jeg... Jeg tror, hun giver 30% nu, da jeg... 30% rabat nu, da jeg købte, var det 20, men det synes jeg også var fint. Fordi hun har nemlig kaosjern, og jeg har længe drømt om at prøve noget kaosjern, og har ikke lige fået... Jeg har ikke lige fået faldet over det i nogle gamle butikker, hvor jeg har været, og sådan, så jeg har ikke fået det, så det købt. Men når der nu var rabat, så ville jeg rigtig gerne prøve. Og jeg gik alle de farver igennem, hun havde, og den eneste farve, nu snakker vi om den her brushed alpaca, som jeg rigtig gerne vil prøve som et alternativ til mohair. Den eneste farve, hun havde, var den her. Og den synes jeg nu også var skøn. Jeg er måske ikke helt til de super vilde farver fra kaosjern. Jeg kan godt se, de er flotte, jeg synes bare ikke, de passer så godt til mig. Men hun har jo netop lige lanceret nogle nye farver, og der rammer hun på lidt flere af mine farver. Men den her, den er vist nok fra første hold. Det er den, der hedder... Jeg har lyst til at sige Magnetic. Ja, den er magnetisk, det kan I jo se. Den er jo sådan en grøn-grå. Og det var den eneste, der var nok af, hvis jeg skulle have til en hel sweater til mig. Men det gjorde ikke noget. Den var ikke fint. Så kunne jeg så ikke få merinoen fra kaosjern. Den havde de ikke flere af oppe i Skabagti. Så jeg købte bare den her, så tænkte jeg, at jeg nok skulle finde et eller andet andet at sætte til. Og da jeg købte den, havde jeg allerede Knitting for Olives merino i tankerne, fordi jeg ved, de har nogle skønne farver. Og Garn i Skovhytten i Vejle, hvor veninden hun sælger, som en af de eneste forhandlere i Jylland, Knitting for Olive. Og hun havde selvfølgelig den her lækre merino hjemme i farven støvet artiskok. Det er en 100% mejerfarve. Den er mere grøn, end den er grå, for den her jo er mere over i det. Mere vissen og mere grå. Men de her to sammen, det kan man ikke tage fejl af. Det kan kun blive godt. Og hvad vil du så lave, Maja, i dine to lækre garner? Det skal jeg sige jer. Tak fordi I spørger. Jeg tænker, at det her det er så bregnefarvet, som noget kan blive. Jeg har i et stykke tid ikke ville strikke den, fordi det der med, når alle strikker og så videre, og jeg, jeg vil så gerne skille mig ud. Så derfor skulle jeg sandelig ikke have en bregne sweater. Men den er super flot. Og jeg vil bare gerne have den, og jeg så bare bregne for mig i den her farvekommission. Så det bliver det. Og jeg har også strikket en peacock tee, ligesom alle andre strikker i Danmark, og den er jeg super glad for, selvom jeg ved, at der er mange andre, der har den. Så det bliver en bregne, og det bliver en bregne ud rullekrave, for jeg er ikke til rullekrave. Jeg lavede jo min stalaktite sweater med rullekrave, den første ting, jeg har strikket med rullekrave, og jeg kan ikke ret godt lide at have den på. Så det er ingen grund til at spille en masse garn og tid på at strikke en rullekrave. Så jeg laver den med ombukket hals. Jeg har set nogle super flotte udgaver på Instagram, hvor de bare har lavet en ombukket hals. Det ser mega godt ud. Passer super godt til den, så det får min også. Og jeg har så ikke slået op endnu. Det kommer snart, fordi det bliver mega lækkert. Men jeg overvejer måske, at det skal være mit tage med lækkert, hvad hedder sådan noget? Tage med på feriestrik. Lækker strik til at tage med på ferie, fordi vi skal et lille smut til København. En ferielejlighed. Og ja, det er sådan der på Frederiksberg. Det er lige i nærheden af Knitting for Olive, så det kunne jo ikke passe bedre over, end at strikke en opskrift fra dem, i hvert fald halvdelen af garn fra dem, når vi kommer derover. Så det er nok det, der sker. Og nu vi snakker om det, så op fra, fra Skabagti, der købte jeg også, jeg købte noget af kaosjerns merino, men i den farve, der hedder Charming. Den synes jeg nu, har jeg jo hele tiden synes var flot, det er også en af de første. Jeg købte jo så merinoen, men der var ikke nogen mohair, der passede til. Nede i garn på Skovhytten, der fandt jeg en rigtig flamenco-farvet merino fra, det var Angel by Pamin. Men jeg havde ikke den her med, så jeg turde ikke købe den, for jeg var bange for, at den var fra skrab til. Jeg kunne måske godt finde på at sætte en lysere merino til, for at tone den lidt ned, fordi den er stadig. Jeg synes, den er flot, men den skal helst ikke blive mere pang, end den er. Jeg tror, det er der, vi er. Så jeg overvejer lidt at se, hvad de har af mohair i Knitting for Olive, hvis de har Knitting for Olive, hvis de har åben, når vi kommer over. Jeg håber ikke, det er sommerferie lukket. Fordi det er simpelthen lige gå afstand, vi skal bo på Frederiksberg. Så
det er jo lige for smut derovre. Og så kan jeg få en lille garn souvenir med hjem fra ferien. De har i hvert fald en, der hedder Flamingo fra Netting for Olive, som jeg før har haft. Jeg har desværre ikke mere af den, så jeg kan ikke teste, om den passer til. Den har jeg foræret væk. Men jeg tager den her med, og så kigger jeg i forretningen. Og hvad skal du så strikke i den, Maja? Glad for, at du spørger igen. Jeg tror, det skal være en celeste pullover af Sari Nordlund. Og den kommer jeg til at snakke en lille smule mere om lige om lidt. Så det gemmer vi lige. Jeg vil lige vise den sidste ting, jeg købte ved Skabagtig. Hun havde altså en masse lækre og lidt anderledes garner end andre garnbutikker. Nogle af de lækre ting var desværre udsolgt, da jeg fandt derind. Men hun havde en masse af det her tilbage. Og det er Tukuwool. Det er finsk. Rigtig lækker rustik garn. Det synes jeg. Jeg har haft sokkegarnet, som jeg købte i Berlin, som jeg synes var mega lækkert. Det her det er så 100% uld. Og det er så den, der hedder fingering. Det er jeg lidt forelsket i. I den her marine. Der var faktisk mange farver tilbage der, hvor jeg kiggede, så det kan være, der stadig er noget i den her dybe marineblå. En helt midnatsblå. Jeg ved ikke, hvad jeg skal strikke i den. Men altså, det burde være til at finde et eller andet lækkert i noget fingering. Den kan jeg nok få helt op på en 24-strikkefasthed, så kunne jeg sætte den sammen med noget Tove fra Sandnes eller noget Rauma fin ud og strikke en noget med et rundt bærestykke. Der eller også bare en ensfarvet det her. Det finder jeg ud af. Så det var det, jeg købte ved Skabagtig. Så vil jeg lige vise jer noget garn, jeg har vist jer før. Hvor jeg ikke vidste, hvad jeg skulle bruge det til, fordi jeg synes, det er så yberlækkert, at jeg ikke helt får mig besluttet. Det skal være det perfekte projekt. Og det var jo det her skønne, skønne håndfarve mohair fra Ladybug Yarn, som hedder, Vanilla Skies hedder den. Meget subtle og så lækker. Altså, jeg tror det er løgn. Der står så meget Maja på den, det er helt forfærdeligt. Hun burde bare kalde den Maja. Det kan også do it. Og der har jeg købt en, det er lang tid siden, den er købt til den her puderrosa, også Netting for Olives tynd marino, som jeg har hørt en masse godt om, og som jeg stadig glæder mig til at prøve. Det er jo den samme, jeg skal have i min bregne. Jeg havde det jo med her og viste jer og sagde, at jeg var i tvivl, og I var søde, og der kom mange gode kommentarer. Der kom faktisk også på bregnesritteren, og det kan jeg sagtens se. Det ville også være rigtig godt, men nu bliver den jo så grøn. Så var der en, der foreslog mig Whitmore, og den var jeg på i lang tid, for den er godt nok også flot, og det kunne blive rigtig fint. Men den har jeg faktisk en lille plan om at lave til en sommerbluse i stedet for. Med kortærmer, for den passer også til tropspil i strikkefastheden. Så jeg tror, det er der, min Whitmore den ender. Så var jeg på en Sorel i rigtig lang tid. Fordi den er flot, og den tænkte jeg, at garnet kunne komme til sin ret i. Men den er jo med vrangen ud. Og ja, man vender den under brystet og strikker ret fra deraf. Men der er stadigvæk mange, mange masker i mønsterstykket. Og det her, det skulle altså bare være et lækkert, lækkert projekt, som jeg ville elske at tage op af strikkekurven og strik på, og derfor så kender jeg mig selv godt nok til at vide, at så skal det være med lige smule ret. Sådan er det bare. Sådan er jeg. Og jeg er blevet 41, og der er ingen grund til at forsøge at lave alt for meget om på det. Så hvad gjorde man så? Jo, så købte man Celeste pulloveren fra Sari Nordlund, fordi det måtte det være. Den er fyldt med bobler, og bobler og min tålmodighed ikke godt. Men hun skrev ind på Instagram, Sari Nordlund, at det var en meget... Nej, det var inde på Ravelry, der står, når man køber opskriften. At det var nogle meget nemme bobler. De var lavet på en anden måde, hvor man ikke skulle sidde og vende strikketøjet. Og så kan jeg bedre med bobler, selvom der er mange. Så jeg skyndte mig at købe den, fordi den er fantastisk flot. Jeg kan lige prøve at lægge et billede ind af den her, hvis I ikke kender den. Men efter jeg havde fået den købt, så kunne jeg godt mærke, at det skulle ikke være den alligevel. Jeg var bange for, at garnet ville for... Altså, at man ville... misse de fine, diskrete farveforskelle, der er i det her lækre mohair, hvis jeg strikkede ind med så meget mønster. Så derfor så lå det her garn bare, og hver gang jeg går forbi mit garnskab ude i vores gang, kan jeg jo se det, for det ligger forrest. Og det er jo så lækkert, og jeg glæder mig så ekstremt meget til at strikke i det. Så den kloge Maja, hvis man kan kalde mig det, var lidt udfordret. Hvad skulle hun gøre? Og pludselig så kom det til mig. Og det var faktisk, fordi jeg så en podcast af Emilie. Hvad hedder hun egentlig i hendes podcast? Hedder den Strikkende Hænder? Ja, det tror jeg. Hun hedder Strikbare E på Instagram. Og hun skulle strikke sig en arvesvætter efter Vibes fra Netsand Jam, som har lavet en super flot arvesvætter med striber. Og der skulle Emilie lave en med samme striber. Og så var det, der slog mig, at jeg skal bare lave en arvesvætter.
Ikke med striber eller noget som helst. Bare en ensfarvet arresvætter. Fordi ingen dekadar er ikke så vild med pasformen. Og den er fin nok, men det var ikke lige den, jeg drømte om. Men arresvætteren, den har de samme sadelskuldre, som aprilcardiganen har. Og den er jeg ret glad for, den skulderkonstruktion på min aprilcardigan. Undskyld. Og arresvætteren er lavet på samme måde. Som en sweater, og så har den den her flotte ombukket dobbelt halskald, som jeg synes er rigtig flot hals, og den jeg kan rigtig godt lide sådan en ombukket halskald. Det er også det, jeg vil lave i bregne. Så det, jeg tror simpelthen, det bliver til en helt glat meget sweater. Men jeg tror, den bliver så smuk. Og jeg tror simpelthen, det er det, der er løsningen for det her lækre garn, det er at strikke noget helt glat strikket, hvor man kan nyde det diskrete farvespil. Så det ligger også og venter på det helt perfekte over øjeblik til at slå op til noget skønt og lækkert. Og det kan også godt være, at jeg skal lade være med at vente for længe, så kan jeg jo lige dele en nær døds oplevelse med jer. Vi var ved at blive kørt ind i en traktor i går, da vi kørte hjem fra Als. Kæmpestor traktor med kæmpestor lade fyldt med halm, som kørte ud på hovedvej A13. Og han kører med katastrofeblinket tændt. Og jeg tænker, det er da alligevel mærkeligt, at han kører med katastrofeblinket tændt. Og min mand, vi snakkede ikke om det jo, han tænkte det også, og jeg tænkte, det er nok noget, han gør, fordi han er så bred. For ligesom holde lige ekstra godt øje med mig. Jeg fylder faktisk ret meget. Men det er på et langt lige stykke. Så min mand, han trækker jo bare ud for at overhale. Det var en traktor. Da vi er oppe på siden af den her traktor, drejer han til venstre. Lige ind foran os. Og han blinkede ikke, da vi kørte udenom ham. For han havde, vi havde begge to lagt mærke til, at han havde det her katastrofeblink tændt. Så han blinkede jo til begge sider. Det var ikke særlig sjovt. Min mand, han fik hugget bremserne i, og vi nåede at stoppe 2 meter før. Og ham der oppe i traktoren, han himlede op og lavede fakta og bevægelser sig også, som om vi havde gjort noget som helst ulovligt. Og det, altså, da han kørte forbi os, der blinkede han til venstre, og han må jo simpelthen have slået blinklyset til i sidste øjeblik i forhold til hans sving. Derudover, så siger jeg, som faktisk har en del erfaring med færdselsloven og har haft dømt folk, især ligesom det her, at han må ikke svinge til venstre uden at overholde sin ubetingede vigepligt, og man skal faktisk også tjekke, om der er nogen, der vil overhale en, før man drejer til venstre. Jeg har frakendt en anden traktorførerretten betinget en gang, da jeg var dommerfuldmægtig for den samme forseelse. Men det ville jo ikke have hjulpet noget, hvis vi var døde. Så det var faktisk lige lidt voldsomt at forestille sig, at vi var banket ind i den der traktor. Der var jo ikke sket noget som helst med ham. Vel, det var jo vores lille bil, det hele var gået ud over. Så det var lige lidt voldsomt. Men som min mand han sagde, der var en grund til at tænke så meget med, og der skete jo ikke noget, og han havde styr på det. Han ved godt, hvordan bilen bremser, og han kunne også, der var også en vendeplads over i den anden side, så han kunne også have trukket over. Der var plads til at, og så der var jo som sagt en modkørende, ellers ville vi jo ikke have overhalet sig. Men det var stadigvæk bare lidt voldsomt. Så kunne man jo godt, hvis man er lidt følsom den lang tid, måske skulle man lade være med at gå alt for længe og vente med det lækre. Og måske skulle man ikke gå og gemme alle de særlige ting. Måske skulle man bare gøre det. Ja, det blev lige lidt dybt. Undskyld. Men jeg vil også gerne ikke have alt for mange projekter i gang. Jeg har faktisk været helt nede på 6 igangværende projekter, hvilket er helt ny. Altså ny personlig rekord for mig. Det synes jeg selv var meget flot, så jeg skyndte mig straks at slå op til noget. De der babybukser og den der snyklokke, så er jeg oppe på 8 igen. Men nu bliver Tree Light snart færdig, så vi rykker. Det er godt. Ja. Men det var, jeg sidder lige og kigger op og tjekker, det var vist alt det, jeg havde med for den her gang. Jeg håber, I får en fortsat god sommer. Jeg har i hvert fald tænkt mig at nyde min ferie lidt endnu. Og håber, at I får mulighed, enten har gjort det samme, eller får mulighed for at nyde jeres ferie. Jeg synes, vi har tæt på perfekt sommer i år i Danmark. Det er så dejligt. Til vi ses igen.